Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i krimikomedien Wolves fra 2024. Did you talk to anyone? No. Call anyone? No, no one. Text any kind of communication at all? No, nothing. I sat there just like you said. Okay. Good. And pour yourself that drink now. Okay. Any kind? Strong is probably best. Okay. Do you want something? Thanks, no. Does anybody know you're here? I don't think so, no. You don't think so? No, no one knows I'm here. What about the room? Did anyone recognize you when you checked in? No, I used an alias. I always do. I mean, anytime I get a hotel room, not when I'm... I understand. That's good. I got the room right after I met. I made him wait by the elevator so no one would... Don't do this. This isn't something I do. Margaret Kretzer søger genvalg som Manhattans district attorney, og hun er kendt for at være tough on crime. Så derfor er det et lille smule af et problem, da hun en sen vinteraften pludselig befinder sig på et hotelværelse med en ung halvnøgen fyr. En død ung halvnøgen fyr. Hun ringer straks til et hemmeligt nummer og får fat i en ukendt person. Han er en fixer. Den slags, der er ekspert i at dukke op på et hotelværelse en sen aften og sørge for, at livet af en halvnøgen død fyr forsvinder i en fart. Men fixeren, lad os kalde ham George, fordi vi kender ikke hans navn i filmen, fixeren han bliver lidt overrasket, da en anden fixer også dukker op. Ham kalder vi Brad. Det viser sig, at både Margaret og hotellets ejer har ringet efter hver deres fixer for at få den her situation løst og få det her problem til at forsvinde. Men fidusen er jo, at George og Brad, de arbejder alene. De arbejder altid alene, og de stoler naturligvis ikke på hinanden. Men nu her, på den her stille vinteraften, bliver de pludselig nødt til at arbejde sammen alligevel for at få den her døde, unge, halvnøgne fyrs lig til at forsvinde, inden Manhattans district attorney havner i en kæmpe skandale. Så det ser ud til at blive en meget lang aften. Det er plottet her i Wolves. Ikke Wolves, men Wolves. Ja, sådan er det. Det hedder den. Og filmen den er skrevet og instrueret af John Watts. Ham har vi haft i kassen før. Det var ham, der lavede 2015-filmen Cop Car. Så har han jo lavet de her Spider-Man-film for Marvel. Homecoming, Far From Home og No Way Home og hvad de ellers hedder. Som jeg ikke har set, må jeg tilstå. Og så har han jo også lavet 2 episoder af tv-serien The Old Man. Så er det. I hovedrollen som, ja, den karakter, vi kalder for George, der har vi altså George Clooney, som vi jo har haft i kassen nogle gange i forbindelse med Money Monster og The Midnight Sky. Jeg tror, noget af det seneste store filmhalløj, han har lavet, det er Ticket to Paradise. Den så jeg ikke, må jeg indrømme. Og ellers laver han selvfølgelig også ting bag kameraet, men det her som skuespiller, jeg mener. Som den anden karakter, Brad kaldte vi ham, der har vi jo altså Brad Pitt, som vi også har haft i kassen et par gange i forbindelse med sådan noget som War Machine og Ad Astra. Han har jo lavet den forfærdelige Bullet Train for nylig og Babylon, som jeg ikke gad at se, og hans næste film er vist den, der hedder F1. Så sådan er det. Det er der Brad Pitt er lige i øjeblikket. Som den her district attorney Margaret, der har vi Amy Ryan. Hende kan vi godt lide. Hun var med i Gone Baby Gone, hvor hun var super cool. Og Green Zone har man måske set hende i. Monster Trucks var hun åbenbart med i, det kan jeg ikke lige huske, men den har vi jo anmeldt her i kassen. Og så var hun også med i en af sæsonerne, flere sæsonerne i Only Murders in the Building tv-serien, som alle jo åbenbart går og elsker. Så ja, sådan det. Og som den her døde unge fyr, de kalder ham bare Kid i creditlisten, der har vi Austin Abrams, som vi åbenbart har haft i kassen før, fordi han er med i 2018-filmen Dude. Jeg kan ikke lige huske ham for den. Han er med i All Summer's End, Paper Towns og We Don't Belong Here. Så ja, ikke en super kendt person, må jeg sige. Han ligner sådan lidt poor man's Timothy Chalamet. Og ja...
Og for at være helt fair, og det opdager vi ret hurtigt i filmen, han er jo altså ikke helt død, fordi ja, så var der ingen grund til at gøre så stort nummer ud af ham på rollelisten, så ja, han er ikke helt død, og det viser sig at være et større problem, end hvis han rent faktisk var død, den her karakter. Så sådan er det. Derudover så møder vi en lokal gangster i byen, Dimitri, spillet af Zlatko Boric, helt vildt sjovt, som jo dukker op i en masse mærkelige amerikanske film af og til, så sådan det. Og så møder vi ganske kort en anden karakter senere i filmen, der bliver spillet af Richard Kind, som vi husker fra Spin City, og den fantastiske Amazon-serie Red Oaks. Og så er det Frances McDormand, der har lagt stemmen til Pam, som er den her ejeren af det her hotel, det hele foregår på, som vi rent faktisk kun hører i telefonen. Men det er så altså hende, der ligger stemmen til den karakter der, apparently. Alright, det er rollelisten her i Wolfs. Lad os kaste os over selve anmeldelsen. There is an expectation of discretion in our line of work. Kind of monasticism. At least the way I learned it. Same. When you hire someone to do what we do, you want someone who works alone. No connections, no conflicting loyalties. The only way you can be trusted is to trust no one. But in that building back there is a very scary, very violent man who it turns out we have both worked for in the past. And if he saw us together, if he even suspected I knew what he knew. I knew what he knew. He would, without hesitation, have us killed immediately. Or kill us himself. So you're secret partners? We're not secret partners. Det giver super god mening at smække George Clooney og Brad Pitt sammen i en film, for de har virkelig god kemi med hinanden på lærredet, og ja, de er åbenbart venner i virkeligheden, så det er jo fantastisk. Det giver også god mening at smække dem sammen i en film, der handler om cool fixer, fordi ja, fixer er bare cool på filmer. George Clooney har jo selv spillet en cool fixer før i Michael Clayton, og Brad Pitt var også sådan lidt en cool fixer i Killing Them Softly. Vi husker også for eksempel sådan noget som Jodie Foster i Inside Man, der var hun jo også den der super seje fixer, der dukkede op, og selv sådan en gut som John Wick, han har jo altså også en fixer på speed dial, der lige hurtigt kan komme og rydde op i nogle lig og sådan noget. Så sådan er det. De har også lavet en hel serie om en fixer, Ray Donovan, som jeg må indrømme, jeg aldrig har fået set. Og specielt i de her moderne tider med sociale medier og alt muligt andet halløj, der kan man godt forestille sig, at fixer er på overarbejde, og der er tit er brug for dem for ligesom at lukke ned for en eller anden krise. Så, men spørgsmålet er så om alle de her ting, der giver fin mening at sætte i spil, om de rent faktisk resulterer i, at Wolf leverer et tilfredsstillende produkt i sidste ende. Og der må jeg desværre konstatere, nej, det er sgu ikke helt det, vi får ud af den her film. Det er det desværre ikke. Som nævnt, George Clooney og Brad Pitt er fantastiske sammen. De var fantastiske sammen i for eksempel Ocean's 11. Men i den film var de jo på samme hold. Her er de pludselig modstandere. Så hovedparten af filmen tilbringer de i en ikke særlig charmerende pissekonkurrence. Det er sådan, vi får sådan nogle udvekslinger som, er det sådan du arbejder, fordi jeg gør det meget bedre, nej, min metode er bedst, nej, det tror du, haha, og sådan noget. Og ligesom om alt hvad der skal ske i den her film, i hvert fald i de indledende faser, det skal ligesom køres igennem den her pisse konkurrencemølle. Og til et vist punkt kan det måske være meget sjovt, men jeg må indrømme, jeg fik ret hurtigt nok af den stil, det gjorde jeg altså. Plus hele det her mundhuggeri, som de har gang i, de her to karakterer, det udspiller sig altså mellem non-stop anklagende blikke mellem de to karakterer, og et hav af himmelvendte øjne mellem de her to ulve og sådan noget. Det er sgu en smule anstrengende, og for at være helt ærlig, det spiller absolut ikke på de to herres styrke. You didn't check his pulse. Fuck you, I didn't check his pulse. He didn't have a fucking pulse. And yet, you didn't check his pulse. You didn't it's ask. It's fundamental. It's the first didn't thing you have do. A fucking pulse. And yet, you didn't ask. You didn't say, is he dead? I didn't think I had to. You think I didn't check his pulse? No, I do not. I think you got rattled. I think you forgot. Oven i det, takket være det her mundhuggeri, så havner vi lidt i en Superman 2
problematik. Superman 2 er jo Superman-filmen, hvor Superman mister sine kræfter, så han ikke længere er Superman. Og ærligt talt, det er jo ikke derfor, man ser en Superman-film. Og jeg sætter mig altså heller ikke ned og ser en film om seje fixere for at se dem svine hinanden til over, hvor talentløse de er, og pille hinandens metoder fra hinanden. Det er ikke særlig cool. Der er en stor sekvens for eksempel, hvor George Clooney, han skal prøve at få det her lige pakket sammen og få det ud af døren og sådan noget, og få ryddet op i situationen. Og den scene, han gør faktisk super mange cool ting i den her scene, men det bliver ødelagt. Man kan ikke rigtig nyde den der scene, fordi Brad Pitt, han sidder der sådan hovedrystende og stiger på ham hele tiden med korslagte arme. Det er bare ufedt. Og det er jo heller ikke, altså, vi kunne heller ikke rigtig arbejde med den situation, så naturligvis ganske forudsigeligt, så i sidste ende, så går det op for de to ensomme ulve der, at de har en del til fælles, og måske i virkeligheden burde arbejde sammen. Og så begynder de at udvikle noget kemi, og det virker meget bedre. Men det er altså stadigvæk ikke helt noget nær den kemi, de havde i Ocean's Eleven. Også delvis, fordi det er sådan en shaky start på det her forhold, de har i filmen, de to karakterer. En anden ting, der heller ikke fungerer særlig godt i Wolves, det er det sædvanlige problem, som jeg skal være helt ærlig, jeg er en lille smule træt af at påpege. Tonen i filmen. Wolves befinder sig et sted mellem Ocean's 11, eller måske snarere Ocean's 13, den træerne i den trilogi, og så Max Payne, computerspillet vel at mærke. Og det betyder altså, at vi går fra den ene yderlighed til den anden. Filmen starter enormt dystert og faktisk virkelig flot. Så den udvikler sig til den her fjollede pissekonkurrence. Så bliver filmen nærmest slapstick, men så går den tilbage til at blive seriøs med gangster og henrettelser på åben gade. Og store dele af handlingen i den anden del af filmen udspiller sig i den snedækkede Manhattan nat. Og det er jo så også specielt det, der giver de her Max Payne vibes, som jeg nævnte før. Så altså, jeg må indrømme, at jeg kan faktisk bedst lide de dele af filmen, der er alvorlige, og jeg vil lidt ønske, at der var skruet ned for det der slapstick og den der cute konkurrence mellem Brad Pitt og George Clooney. Det kunne jeg godt have undværet, og så have fokuseret på den alvorlige del af historien. Det synes jeg havde fungeret fremragende. Efterhånden som Wolves slinger sig igennem de forskellige faser af plottet her, så får filmens stil, altså også plottets logik til at falde sammen, om jeg så må sige. Vi skal tro på, at de her to ulve skulle være byens sejeste fixere. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan de tror, de kan lægge låg på den her situation midt i det der sindssyge cirkus, de får kastet sig ud i den her film. Altså, de står og råber på gaden om følsomme informationer, og de får rodet sig ud i en biljagt, og løber efter en nøgen mand ned ad gaden, og de crasher et bryllup undervejs. Altså, der må jo være utallige kameraer og overvågningskameraer og mobilkameraer, der har fanget dem i det der cirkus, som de kaster sig ud i, og det virker urealistisk, at de skulle kunne slippe afsted med at få den her situation til at forsvinde helt. Og der er et hav af løse ender undervejs i den her vilde jagt, som bliver totalt ignoreret. Og det hele handler jo om at få lukket ned for en bestemt løs ende, men så nytter det jo ikke noget, man åbner op på 40 andre undervejs i den her vilde handling. Det fungerer ikke særlig godt. Det giver ikke særlig meget mening. Og så på et tidspunkt midt i filmen, eller undervejs i filmen, så får Wolves altså også flirtet med en omfattende konspiration pludselig, der involverer de her to ulve, plus diverse gangstere fra forskellige lande, og en masse stoffer og alt muligt halløj. Men den historie er ekstremt underudviklet, og filmen får aldrig rigtig forklaret, hvad det er, den del af plottet skal bruges til, den her konspiration. Og jeg må ærlig indrømme, jeg mistede overblikket over, hvad det egentlig handlede om, og fordi så glemmer filmen det også lidt undervejs. Så det er sådan virkelig, det er sådan en virkelig underlig konstruktion, som Wolves arbejder med. Og i sidste ende, så synes jeg altså, der er forbavsende lidt gods i den her historie, når det kommer til stykket. Jeg tror måske, at de her Brad Pitt og George Clooney burde have fokuseret lidt mere på at udvikle en eller anden form for følelsesmæssig kerne i historien, man kunne relatere til, og som kunne give en noget altså kunne vise os noget interessant, eller gøre noget interessant, sådan rent følelsesmæssigt. Jeg tror, de burde have fokuseret lidt mere på det, end
end på at fremstå cool, og det virker som om, det er det, der har været hovedfokus for de to spillere i den her produktion. Når alt kommer til alt, så er der altså ikke skide meget at hente her i Wolves. Historien er nærmest ikke eksisterende. Filmen handler ikke om noget som helst af substans. Og den viser os heller ikke rigtig noget, vi ikke har set før og set bedre i andre film. Selv hvis det eneste, man vil have ud af filmen, er at bare se Pitt og Clooney hænge ud sammen, så synes jeg stadigvæk ikke rigtigt, at filmen leverer varen. Det må jeg nok tilstå. Wolves ser cool ud, og den ser flot ud, og det er jo ikke fordi, at Pitt og George Clooney er det stedet forfærdeligt at se på. Det er det jo aldrig rigtigt. Men ærligt talt, min anbefaling er, at man genser Ocean's 11 i stedet for. Den er et festmåltid ved siden af Wolves tomme kalorier. Wolves kan ses streaming på Apple Plus. Jeg ved ikke, om der nogensinde kommer fysiske skiver med filmen. Gå ind på ikassenshow.dk, der kan du se billeder fra filmen, og du kan abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.